Det er muligt at øge folks tryghed og tilbyde billige boliger i et og samme projekt. Det er det, der sker her i Gellerupparken i Aarhus. Det kan skabe mere tryghed, når man ændrer det fysiske miljø. Her har vi blandt andet gjort det med en bedre belysning og større fokus på anvendelse af udearealer. Vi river boligblokke ned, men vi opfører også nye boliger til mellemindkomster. Det er nødvendigt med gennemgribende holistiske tiltag. Det er med til at gøre området til en attraktiv bydel.